Hey! Stop der. Hvorfor? Så er jeg skridt mere. Hvorfor? Fordi du ikke er mit hold. Okay, jeg skal nok gå tilbage. Hvis jeg får det surprise, jeg mangler, Nej, du får det ikke. er det fordi, jeg har lidt, eller sådan noget i den stil. Vil I have lidt? Eller nærmere dig? Så kom. Du får en kugle i dit hoved. Stop der. Vi kan snakke om det her. Skyd min ven. Ja, jeg gad egentlig lige bare surprise, så... Altså... Mennesker skyder ikke. Det var ærgerligt.